God aften og velkommen til station 2,0. I aften skal det handle om identitetsteori. Identitetsteori er et stort problem her i Danmark. Derfor har vi valgt at sætte fokus på det i station 2,0. Identitetsteori er, hvis de personlige oplysninger bliver stjålet eller misbrugt. Det kan være de CPR-nummer, adgangskode, sundhedsoplysninger eller følsomme persondata. Det kan også forekomme på sociale medier, hvor de kan udgive sig for at være en anden end de er. Vi har talt med en ekspert, som fortæller om identitetstyvenes trick på internettet med CPR-nummer. Det bliver ikke betegnet som identitetsteori, hvis nogen tager dine kreditoplysninger og misbruger dem. Men man kan i dag købe varer over nettet med dit CPR-nummer, og fakturen kommer så til CPR-nummers adresse. Derefter kan svindleren hente varen i en døgnboks. En 18-årig pige fra Hobro er blevet offer for en kriminel, der misbruger hendes identitet. I en måned er hun blevet misbrugt til at bestille et hav af elektronikudstyr. Nicoline Lisby står nu over for et kæmpe mareridt af SIO-kort og regninger. 4 iPads til 10.000 kroner, Lenovo-computer 5.000 kroner, 2 iPhones til 10.000. Altså jeg har altid mit pas og CPR-nummer på mig, og så jeg forstår bare ikke, hvordan de får mine oplysninger. Vi bruger vores personlige oplysninger hele tiden i hverdagen. Derfor er oplysninger meget sårbare. Når man henter medicin på apoteket, skal man frem med sit CPR-nummer. Det skal man også, når man køber elektronik på afbetaling, eller tegner et fitnessabonnement med betalingsservice. Man skal kun give sit CPR-nummer ud, hvis det er helt yderst nødvendigt, eller skal man passe meget på. Hvis man spørger folk i Tvis, er de også meget påpasselige. Ja, jeg passer meget på mit CPR-nummer, fordi jeg har hørt om nogle veninder, der får misbrugt, og det vil jeg gerne undgå. Nogle gange, altså jeg tænker ikke så meget om, der er nogen, der kan finde på at tage det, men det burde jeg nok tænke mig over. Nej, det gør jeg ikke. Ved du godt, hvilke konsekvenser der kan være ved det? Nej, jeg føler ikke rigtig, at den har nogen betydning. Men hvis jeg fortæller, at folk kan misbruge de CPR-nummer, hvis de får fat i det og købe mange ting over de CPR-nummer, hvad siger du så? Hold da op, så tror jeg godt nok, at jeg skal passe lidt bedre på det i fremtiden. Vi har talt med en anonym hacker, der står frem og har fortalt om sit gamle liv. Han har hacket i mange år og har store erfaringer med identitetsteori. Jeg sidder her med en tidlig hacker, som ønsker at være anonym og fortæller lidt om sit tidlige liv som hacker. Jeg brugte en form for hacking, der hedder phishing. Den er meget, meget kendt for, at den kan bruges til identitetsteori. Jeg sender folk tusindvis af mails fra kendte virksomheder eller organisationer. Her kan du sende dine personlige oplysninger, og i nogle af mailsene er der en masse links. Hvis du så går ind på dem, så installerer jeg et stykke software på din computer, som hedder Malware. Hvis det sker, sender softwaren alle de oplysninger, som jeg skal bruge. Vi stiller nu ud til Emil Kirkensgaard, som står med politichef for internetsvindel, Jeppe Andersen. Hvad gør I, hvis I får en melding om identitetsteori? Det bliver anmeldt. Vi taler med anmelderen og får undersøgt, hvad der er sket ved at afhøre anmelderen. Dernæst forsøger man at finde ud af, hvem identitetstyven er. Personen bliver så afhørt og sigtet for forholdet. Man kan få mellem 1 og 2 år, hvis man skal. Hvad er den største sag, der har været i Danmark? Vi har lige haft en sag, hvor nogle mennesker havde oprettet et firma, hvor de har ansat en del romager, hvor man så brugte deres ID, som man havde fået fat i vedrørende deres lønkonto og sygesikring. Derved stjal de alle deres oplysninger og misbrugte dem. De blev fanget og idømt 2 års fængsel. Hvilke råd giver I for, at man kan undgå identitetsteori? De råd, vi altid giver, er alt, hvad man foretager sig, blandt andet på nettet. Det skal man være forsigtig med. Man skal passe på hacker, man skal ikke give sine personlige oplysninger til uvedkommende, og man skal altid være opmærksom på sine personlige oplysninger. Hvor mange sager har I cirka haft om identitetsteori? Det er et meget voksende problem, og der kommer flere hvert år. Sidste år havde vi næsten 50.000 sager med identitetsteori. Hvad vil identitetsteori være i fremtiden? Hackerne de bliver bedre og bedre, og derfor må vi øge vores sikkerhed, så hackerne ikke overvinder vores system.
Men har I en fremtidsløsning på identitetstyveri? Politiet de har nogle steder i landet ansat tidligere hackere for at få bedre indblik i alle former for IT-kriminalitet. Vi prøver at tænke på dem, så vi er et skridt foran og kan mindske problemer. Tak for interviewet, Jeppe Andersen. Det var alt for i dag ved Station 2.0. Se med i næste uge, hvor vi igen har noget om identitetstyveri.